hvor mig og Erik, og den blinde, vi er sammen. Ja, så start. Jeg kan ikke, der skal være en mere. Ham der Bound Shoo. Der er en mere. Vi venter på ham bare. Okay, kom nu bare. Kom nu. Og Erik, husk, vi er sammen. Sådan der, play. Emily. Og vi er sammen. Ja. Og I skal Okay, lige... bare ham. Ja. Okay. Erik, der er 3 mod 2. Nej. Okay, og Niklas. Okay, vi er klar. Og vi skal spille Team Deathmatch. Okay, og guys. Og vi skal lave mange videoer af det. Undskyld. Skal vi lave mange videoer af det? Ja, okay. Du stopper med det der, og så sætter vi bare i gang, og vi gør det så godt vi kan. Hvis vi taber, så siger vi bare, jeg har en bazooka! Fucking mother. Fucker. Men har kun en bazooka? Ja, jeg tager en jet. Det gør jeg også. Det her det er min jet, Erik. Vil I egentlig være sammen i en jet? Nej, det kan man ikke. Okay. Og... What? Ses, Erik! I can fly. Hahaha, jeg nakkede en. Hvad var det? Hahaha. Hvis vores hold vinder eller hvad, så vil det være lidt flot. Og hvor er ham der tredje en? Jesus, der er en, der skyder efter mig. Nej, jeg er ramt. Oh my gosh. Jump. Der er vi mod en. Ej, nu er det ikke sjovt, fordi vi kun mod en. Er vi kun imod én? Ja. Okay, det er fint for mig. Så kan vi vinde det. Let's En win. tank. En tank? Okay, så. Nej. Men jeg tror, I bare roligt at slå mig selv ihjel. Hell no. I think I die now. Ja. Og hvorfor tager du en jet til? Fordi den anden, den sprang. Så tager jeg bare en helikopter med den der, som kan skyde. Ja, good idea. Yes, shoot after him if you have a chance. Har jeg en tank? Nej. Jeg sagde skyd efter ham, hvis man har en chance. Come on. Yes, jeg fik ham. First kill. Okay, skal jeg sige, hvad jeg gør? Ja. Okay, han har en tank. Hell no. Hell no. Han får et smadret vores helikopterjet. Hell no. Han har allerede sprunget alt sit. Har han. Erik, jeg tager selv en tank. Hvor dum kan man være? Jeg spørger lige, hvor dum kan man være? Ouch. Penguin, hvor dum kan man være at sprænge sine alting? Det ved jeg ikke. Men er dum? Så har jeg lagt det. Jeg tror nok, han er også dum. Hell no, der er en over i vores base, Erik. Eller den blinde. Han eksploderer vores ting. Er det ham der? Undskyld, Erik. Shit, jeg blev forskrækket der. Jeg fik ham. Hahaha. Oh my gosh, jeg blev forskrækket. Der var lige en bare... En tank. Boom. Der er en tank. Så tænkte jeg sådan, what the fuck? Nej, Erik, der er en tank. Okay, han er med os. Hey, hvorfor eksploderer han vores ting? Det ved jeg ikke, men hvorfor kører han over mig? Ved det ikke? Han har eksploderet vores ting. Fuck ham. Nej. Skal
eksplodere ham tank. Fuck, det ser irriterende. Jeg er nødt til at flyve. Okay, nu er der krig. Nu er der eddermame krig. Hallo, han var endda på vores hold. Og så fandt han vores ting. Ja. Fuck ham. Ja. Hvad skal jeg køre ned i? Alt er faktisk smadret nu. Ja. Ui, det var tæt på. Hvor meget flyver vi? Jeg flyver rundt lige nu. Vi flyver med 6. Men den narkoman, mand. Nakker jeg ham. Jeg flyver ned i ham. Og jeg kan godt se ham. Den narkoman. Jeg vil hellere nok komme der for vores egen hold. Ja, det vil jeg faktisk godt hellere. Okay, vi vandt. Okay, vi tager en ny en. Nej, Erik, det var altså 6 minutter, ellers så kommer det til at tage for lang tid. YouTube, det var alt for flødeskum. Jeg har smidt for mange penge. Ja. Nå, YouTube, det var alt for flødeskumspengevinen. Vi ses i næste episode. Ses.